Okay. Hvornår gik det op for dig, at du er homoseksuel? Det har jeg egentlig, det tror jeg altid, jeg har vidst. Sådan, som 2-årig, der rendte du simpelthen meget rundt og tænkte, yes. Nej, men der er man jo ikke lige bevidst omkring sådan noget. Jamen, en 5. 6. klasse. 5. 6. 7. Deromkring. Ja, deromkring. Super. Vil du gerne have børn senere hen? Nej. Okay. Nej. Okay. Det vil jeg ikke. Menneske. Synes du, dine forældre tog godt imod nyhederne, da du fortalte dem, at du er homoseksuel? Ja. Altså, de spurgte jo nærmest selv, så det kan man godt sige. Frederik, nu skal du... Fuck, godt. Hey, da du sagde før, sagde du ikke, vi skal ikke bringe flere børn i verden, eller sådan noget? Hvad? Kunne du godt finde på at adoptere så? Nej. Okay. Hvorfor tror du, at forældre ofte ikke accepterer, når deres børn er bøsser eller lesbiske? Det er fordi, jamen, det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, der er bare nogle mennesker, der har svært ved at forholde sig til det. Jeg tror, det er svært at forstå for nogle mennesker, at det kan, altså det ligger så fjernt fra dem. Ja. Og så tror jeg, det er svært at acceptere. Men jeg ved det sgu ikke. Altså, jeg forstår det ikke, at man kan afskære sine børn på den måde, men det må folk jo selv op. Det skal de styre. Det var de selv op. Super. Det er jo deres stat, men jeg kan ikke forstå det, jeg har ikke været udsat for det, så jeg har rigtig svært ved at forstå det. Jeg har rigtig svært ved at sætte mig ind i, hvorfor at det sker. Ja. Så jeg har aldrig mødt nogen, hvor det er sket for. Så jeg ved det ikke. Er det ikke den der 2003-bog, det her spørgsmål kommer fra? Jo. Jeg tror, det er fordi vores litteratur er lidt outdated måske. Det er 12 år gammelt. Ja. Ja, men det har jo rigtig meget også med, altså, den generation, som er forældre til mig og til sådan noget, de er jo forholdsvis åbne, men der er også mange af dem, der er meget lukkede, og generationen før det er endnu mere lukket over for det, fordi det var bare ikke, altså, det var bare ikke velset, det var ikke normalt. Og det er jo heller stadigvæk ikke normalt, det er jo ikke sådan, at vi render rundt af 50-50 homoseksuelle og almindelige, men det bliver bare accepteret i dag. Ja, i større grad, end det gjorde før. Yes. Ja, i større grad, end det gjorde før. Ja. Yes. Synes du, det er betryggende, at der ikke eksisterer nogen uddybende og informativ oplysning omkring homoseksualitet i folkeskolen? Det ved jeg ikke engang, om der gør, men det gør der måske ikke. Altså, vi har ikke fået en flyvende fis at vide om det. Nå, heller ikke jeres seksualundervisning. Ingenting. Det er kun heteroseksualitet. Nå. Det sad jeg også og tænkte på et tidspunkt, hvorfor man ikke får noget at vide om det. Ja. Ikke en kleine. Ja, men det kan jo måske være, fordi I er helt ude der vestpå. Altså. Det kan det godt være. Jeg tror, at nu, at jo mere man kommer østpå, jo mere tror jeg, det bliver inddraget. Men det ved jeg ikke. Jeg synes, at hvis ikke det er noget, som I har mulighed for at få information om, eller får information om, så synes jeg, at det er for dårligt, fordi så hjælper man da i hvert fald ikke på at fremme altså accepten af... Nej, fordi så er det jo også sådan lidt unormalt, når man ikke får noget at vide om det. Ja, det er svært for jer at forholde sig til det. Man ikke ved, hvad det er, og man ikke ved, hvad det drejer sig om, og hvor det er forskellen ligger på at være homoseksuel og være heteroseksuel. Ja, præcis. Er der problematikker ved at være åben homoseksuel i det danske natteliv? Nej. Jo, det er der. Det er der. Det er der. Ikke for mig, men det er der. Ja, sådan. Jeg har haft en enkelt eller 2 episoder i byen, som har været decideret ubehagelige, men ellers så har der været nogle kommentarer igennem det, men når man bliver åben omkring det, og man bliver afklaret med sig selv omkring det, så bliver de der kommentarer der færre, fordi at det er ikke sjovt at drille den, som ikke bliver irriteret. Nej, præcis. Når man ikke bliver irriteret, så er det lige meget, så finder man en anden en. Så driller man fede Doris eller sådan noget i stedet for. Yes. Tror du, det er sværere at få en uddannelse, sådan nogle specielle uddannelser, når man er homoseksuel? Nej,
Nej. Det tror jeg ikke på. Der er forskel på, hvordan man er homoseksuel også. Ja. Jeg tror, at hvis man rigtig gerne vil ind og sidde i en høj stilling inden for bankverdenen og økonomi og her og der og alle vejen og penge og alt muligt, så sidder man ikke som en flower powerbøsse på Christiania. Altså, jeg tror, at hvis man vil noget, så tilegner man sig den kultur, der ligger inde på den branche, og det har jeg da også gjort fra min frisørbranche og sådan nogle ting der. Altså, det er bare sådan, det er, og så det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, det er svært at svære. Jeg tror endda i nogle brancher, at det kan være en lille smule lettere at komme ind som homoseksuel, fordi at man også gerne vil vise som arbejdsplads, at der er plads til alle. Ja, det er sådan en god reklame. Ja, det kan man et eller andet sted godt sige. Ja. Hvad er de hyppigste fordomme om bøsser? At der kommer rigtig mange omkring den her med, at vi alle sammen er ligesom Gustav. Ja. At vi er overkørte og overfladiske. Og vi har sex på kryds og tværs af alle de fyre, vi kan komme i nærheden af. Ja. Jeg tror jeg ligesom er dem, man møder mest, men der er ikke særlig mange af dem, der holder vand. Nej. Jeg ser i hvert fald ikke mig selv som en Gustav-type. Jeg ved da godt, at jeg til tider er lidt for meget og lidt for overkørt, og har også lige farvet mit hår blåt, men der er sådan nogle ting der, hvor man siger, det er jo ikke fordi, at jeg har den seksualitet, jeg har, det er bare min profession og min personlighed. Ja. Der kører godt sammen der. Præcis. Der var spørgsmålet egentlig. De hyppigste fordomme. Hvad var spørgsmålet? Jeg tror, at det tror jeg er de hyppigste fordomme, og det synes jeg, man skal passe på med at stille dem op sådan, fordi det er langt fra rigtigt, at det er sådan, det hele hænger sammen. Ja. Ja. Har du oplevet, at folk tog afstand fra dig på grund af din seksualitet? Ja. I folkeskolen, altså da jeg sprang ud, der gjorde jeg. Ikke meget overhovedet, og ikke åbenlyst. Men man kan godt mærke, hvem der var interesseret i at blive ved med at være venner, og hvem der ikke var. Ja, altså sådan lige så stille, så begyndte folk at lade være med at snakke til dig og sådan noget. Ja, og det var egentlig ikke, fordi de ikke ville snakke, men de tog bare ikke kontakt længere. Altså, hvis man tog kontakt til dem, så var der jo ingenting, og det hele var fint, og sådan er det som end også i dag. Men man finder bare ud af, at når der kun går kontakt den ene vej, så gider jeg ikke spille min tid på det. Ja, så når jeg er indlagt, hvis ikke jeg er vigtig nok for dem, så er de ikke vigtige nok for mig. Ærgerligt bærgerligt, sådan er livet. Super. Ja. Tror du, at alle mennesker har noget homoseksuelt i sig? Og det om alle mennesker har noget homoseksuelt i sig. Ja, jeg tror alle har en eller anden side. Ikke overhovedet ikke på den måde, at vi alle sammen er homoseksuelle. Men ja, det er da også et mærkeligt spørgsmål. Vi vandt det faktisk i en bog, sådan, hvor der også bliver interviewet folk. Så var det her en af spørgsmål. Jeg tror, at langt de fleste har en nysgerrig side til det. Ja. Om de bliver lidt eller ej. Men jeg tror, at langt de fleste sidder med en eller anden form for nysgerrighed over for det. Men jeg tror ikke, at det sådan er, altså at vi alle sammen har mulighed for at blive homoseksuelle og sådan noget. Det er sådan fungerer det. Du mener ikke det, altså der er jo mange der siger, at det er et valg, altså sådan nogle kristne og sådan noget. Overhovedet ikke. Nej vel? Det er det ikke. På ingen måde. Jo, der er sikkert også nogen, der vælger det, men altså i hvert fald for mig selv, der har det ikke været et valg. Altså det er meget simpelt at stille den op, og jeg er sikker på, at der ikke er nogen modargumenter imod det, fordi du står med 2 valgmuligheder. Heteroseksuel og homoseksuel. Du har den lette udvej, hvor alting er normalt accepteret, og det hele det er godt. Du har en svære, hvor du har problemer hele vejen igennem livet, hvor du skal kæmpe for, at dit samfund accepterer dig. Hvad for en vej vil man vælge? Man vælger den lette vej, det gør alle mennesker, og vi springer over, hvor gaden laves, sådan er vi indrettet som mennesker. Det er ikke et valg. Nej vel? Ja.
Hvordan reagerer folk, når du fortæller dem, at du er bøsse? Altså, der er ikke så mange, der er chokeret. Jeg ved ikke helt hvorfor, men det er der altså ikke. Nej, der er de fleste har jo ikke noget problem med det overhovedet. Jeg synes heldigvis, vi er kommet meget langt i vores samfund i dag, i hvert fald i Danmark. Jeg synes, der er ved at være plads til os. Vi er langt fra færdige, men jeg møder ikke problemer som sådan, og jeg synes, at for det meste, hvis der er noget, så hvis der er nogen, der har et problem, så går de væk i stedet for. Ja. De er ikke sådan... Altså sådan, når folk får det at vide, sådan siger de så bare sådan, nå, okay, eller sådan spørger de ind til det. Det er meget forskelligt. Der er nogen, der er meget ligeglade, faktisk, nå, okay. Andre begynder at spørge ind til det, og ja, nogen er jo helt op at køre og synes, det er det fedeste i hele verden. Sådan er det. Ja. Altså, jeg har aldrig rigtig tænkt over, hvordan folk de reagerer på det. Jeg synes egentlig ikke, jeg har haft nogen sådan dårlige reaktioner. Nej. Det er heller ikke noget, jeg går og praler med og siger til alle og enhver. Det er heller ikke noget, jeg lægger skjult på. Nej. Kommer man og spørger, så får man det ærligt svar, men ellers så tror jeg, det giver sig selv. Er der folk, der sådan har spurgt dig direkte sådan, ja, så står man lige sådan, er du egentlig bøsse? Ja, det sker tit. Seriøst? Spørger folk bare om det? Eller i hvert fald i nattelivet. I byen, der er der mange, der gør. Ja. Ej, det tror jeg faktisk ikke, folk gjorde. Nej, det var sådan og i nattelivet, når man har fået noget at drikke og sådan noget, så er der ikke så mange af de der hæmninger. Selvfølgelig rigtigt, så er man bare sådan noget. Folk på gågaden og sådan noget kommer jo ikke lige hen og spørger, men... Nej, men sådan, ja. Hvordan har du det med det modsatte køn? Med det modsatte køn? Ja. Altså. Hvordan tænker I? Altså sådan, du tager jo ikke sådan afstand fra piger og sådan, fordi altså... Nå, nej, overhovedet ikke. Jeg elsker piger, og jeg forguder kvindekroppen. Det er slet ikke der, det ligger. Men det er absolut ikke noget, jeg tænder seksuelt på overhovedet. Der er det, altså... Der vender tingene så lige 2 gange i maven, før det er på vej op. Altså, det er tanken om det. Og det er slet ikke noget, jeg synes, at kvinder er gudskønne, og det ene og det andet og det tredje. Men det siger bare ikke mig noget. Nej. Men fantastiske væsener, og helt klart nogle af dem, jeg altid kom bedst ud af det med. Det der piger og kvinder. Helt vildt. Helt bestemt. Men det er nok også, fordi jeg er, som jeg er. Og altså en god gang sladder, den er da aldrig helt dårlig. Altså det er jo, sådan er det bare, og det er der mest af ved piger. Der er ikke sagt, at de seneste par år, der også begyndt at komme drenge i min omgangskreds og sådan nogle ting der, men der har aldrig været mange af dem. Men det begynder at blive mere, at jo ældre man bliver, jo mere accepterer andre drenge, mig også. Og så bliver det også lettere for mig at acceptere dem, og så er det ligesom det hele, det bare glider og begynder at blande sig. Ja. Altså, har du flest drengevenner, eller har du flest pigevenner? Ja, flest pigevenner. Ja. Men det kan vel også have noget at gøre med den uddannelse, du tager? Ja. Altså, når man går i en klasse med 15 elever, og man er sammen med 14 piger hver dag, så er der sgu ikke meget tid til drengene. Det er der altså bare. Var det svært at erkende, at sådan, da det var det sådan rigtig gik op for dig? Jeg husker det ikke som værende sindssygt svært. Jeg tror, der er andre, der har det sværere. Ja. Men jeg har også altid vidst, at det var okay. Men man var igennem en benægtelse, altså en periode med benægtelse. Altså troede du at på et tidspunkt, at det bare var sådan en fase, som du bare skulle igennem? Ja, men, og lidt den der med, at det rammer i hvert fald ikke mig. Men så det lidt som sygdom. Og det er det jo ikke overhovedet. Så nej, jeg synes ikke, det var svært for mig at erkende. Men det er altid svært at tage skridtet og sige det, fordi det er alligevel en stor ting, og man hører jo bare mest om de tilfælde, hvor det går galt. Ja. Og det er jo klart, der er jo 50 gange så mange, hvor det egentlig går godt. Men ligesom i nyhederne, så har man ikke om de ting, der går godt. Altså, så hører man om det dårlige, og sådan er det. Og det er jo også fint nok, dem skal vi også høre om, og det er dem, der skal afskrække forældre til at sige, sådan en forælder vil jeg i hvert fald overhovedet ikke være, hvis vi kommer bla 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 bla. Men ja, det
Nej, det er ikke svært for mig at erkende. Det er svært at tage skridtet. Og så Men fortælle det. så bliver man også bare træt af det dobbeltliv, man har. Ja. Og det gjorde jeg så bare rigtig tidligt i forhold til mange andre. Ja. Yes. Mener du, der findes sådan typiske homoseksuelle jobs? Nej, det mener jeg faktisk ikke, der gør. Der hvor man ofte forbinder med et homoseksuelt job, det er jo frisørerne, men man skal bare huske på, at frisørerne er måske dem, der er mest tydelige at se i deres adfærd, fordi de omgås så mange kvinder, og det er et ret personligt fag, og det er noget, hvor man får lov til at være sig selv og være kreativ. Så derfor bliver man lidt mere, altså vi arbejder så meget med hænderne også, så derfor er der nogle ting, der vil udvikle sig på en måde, som bare gør, at man bliver sådan lidt mere, ikke feminin nødvendigvis at se på, men jo, man får nogle træk, der er lidt mere feminine. Og det er faget, der gør det. Der er jo lige så mange mennesker, du aldrig nogensinde skænke en tanke, at de homoseksuelle, de kan være tømrere, de kan være smede, og jamen, bankmanden, du ikke aner en skid om, men altså sådan nogle ting der, så jeg tror ikke, der er noget fag, der er typisk for os, men jeg tror, der er et fag som frisørfaget for eksempel, bliver ofte forbundet med dem. Ja. Men jeg tror ikke, det er et typisk homofag. Nej. Er der nogle fordele og ulemper ved at være homoseksuel? Der er masser af fordele. Jordens smukkeste krop kan man forskønne hver dag. Men altså, jeg vil ikke sige, at der er fordele og ulemper ved det. Ulemperne er jo, der er jo selvfølgelig det, at det ikke er den letteste tilværelse. Jeg føler personligt, man har et eller andet ansvar for at udbrede altså hjælpe med at få et samfund til at acceptere. Men jeg tror sgu ikke, altså for at være ærlig, så tror jeg ikke, det er så meget anderledes end at være heteroseksuel. Nej. Sidste spørgsmål. Har du flest heteroseksuelle eller homoseksuelle venner? Helt klart heteroseksuelle. Men det er et valg, jeg også har taget. Jeg har ikke lyst til at være en del af det homoseksuelle miljø. Der er et miljø for det. Og jeg har ikke lyst til at være en stor del af det. Det er et meget overfladisk miljø, og det er ofte noget, hvor man kommer ud i noget lort. Jeg har valgt at sige, at det vil jeg ikke, men det er lige så meget fordi, at når jeg engang finder en mand, så skal han ikke rende med alverdens homoer omkring sig. Det synes jeg ikke er det fedeste. Nej. Og så kan jeg ikke rigtig se, hvorfor at jeg skulle have. Altså, jeg er venner med dem, der kommer, og det er det. Ja, altså sådan, det er ikke sådan, hvis du bliver gode venner med en, der er homoseksuel, så tænker du sådan, nej, men nej, du tager det bare sådan, som det kommer. Jeg tager det bare, som det kommer. Yes. Det var faktisk det. Hvad er det? Yes.